Hvad har du fået i opgave 2B? Den har jeg ikke lavet endnu. Nej, okay. Men jeg var inde og skulle den p-stav i går. Ej, hvorfor? Det var fordi, at i min familie der er der stor tendens til, at man får blodpropper, så derfor turde vi ikke at give mig p-piller. Også på grund af, at der var en af bivirkningerne med p-piller var depressioner. Og det har der også været tendens i familien. Okay, men altså sådan bivirkninger, hvor mange bivirkninger er der? Altså, ved p-staven der er der en masse bivirkninger, men ikke lige så mange som der er ved p-piller. Altså, det er mest bare sådan noget som uren hud og spænding i brystet, og du har måske nedsat stemmeleje, og du kan have en masse humørsvingninger, men ikke lige så mange som der er ved p-piller. Er der ikke nogen fordele ved det også? Altså fordelene ved p-staven, det er, at du har den i 3 år, og du skal ikke tænke på at tage en pille hver aften, så det er lidt mere sikkert. Det kan ikke afbryde dig under sex, for eksempel hvis du har en kondom eller noget, så er det bare, at du er beskyttet. Og ja, der er flere fordele ved det. Og ulemper? Og en af de store ulemper ved p-staven, det er jo så selvfølgelig, at den ikke beskytter dig mod sexsygdomme, som HIV og klamydia og sådan noget. Men den er næsten 100% sikker mod at blive gravid. Fedt. Så er godt, du fik den. Nu vil Raja fortælle lidt om p-staven. P-staven, den bliver også kaldt for en hormonstav. Det er langtidsvirkende præventionsmiddel, og den er svangerskabsforebyggende. Helt op til 3 år. Og p-staven, den er på størrelse med kun en lille tændstik, og den bliver sat her ind under, eller inde på indersiden af overarmen, lige ind under huden, og så sidder den egentlig bare der, indtil den skal fjernes. Og en p-stav, den frigiver hormonet gestagen ud i kroppen, som beskytter meget effektivt mod graviditet. Og i modsætning til p-piller, så er det meget nemmere at have en p-stav, fordi du skal ikke hver dag huske at tage din lille pille. Fordi hvis du glemmer at tage din p-pille, så beskytter det ikke de 100%, som det egentlig skal gøre. Man sætter p-staven ind efter imellem 1. og 5. dag efter ens menstruation, fordi at så efter man har haft menstruation, så blokerer hormonet æggeløsningen allerede i første cyklus, og det gør, at metoden næsten er 100% sikker. Josefine og Mads var til fest i weekenden, og da hun lige havde fået sin nye p-stav, valgte hun at have sex med ham uden kondom. Det var ikke den bedste idé. Mads ringer til Josefine nogle dage efter. Hej. Hej Mads. Knud, det er jo sammen til festen der. Ja. Og der var ikke lige kondom på. Nej. Jeg har lige været ved lægen, Ja. og det er positivt for HIV. Så du går nok også lige få tjekket. Ja, det får jeg gjort med det samme. Det er nok en god idé. Tak for info, Margrethe. Ja, jeg beklager. Ja. Det var sgu mit eget valg. Vi valgte at gøre det uden kondom. Ja, vi har nok begge en del skyld. Ja. Nå, men jeg vender tilbage. Ja, god tur til lægen. Tak, hej. Hej. Nu vil Mathilde fortælle lidt om HIV. Hvor længe man kan leve med HIV er helt afhængig af, hvor hurtigt ens immunforsvar bliver svækket. Ved nogle der tager det lang tid, og ved andre der går det hurtigt. Uden behandling der regner man med, at halvdelen vil have udviklet AIDS inden for en periode på 10 år. Uden behandling vil hovedparten af den AIDS-patienterne de vil dø inden for 3 år. Prognosen den handler selvfølgelig om, at vi har fået bedre behandlingsmuligheder de seneste par år. Man snakker først om AIDS, når den HIV-smittede persons immunforsvar er blevet så svækket, at cellen springer på grund af den store spredning af virusen. HIV-virusen har RNA som arvemateriale, hvilket man kan sige er en billig udgave af DNA. RNA er enkeltstrenget, hvorimod at DNA er dobbeltstrenget. Efter infektionen i en celle vil et medbragt enzym lave DNA med virusen RNA som skabelon. Det nye DNA det spejles så ind i cellens DNA og kan herefter ligge gemt længe inden cellen aktiveres til at lave flere viruser.
Når den HIV-inficerede person begynder at få alvorlige symptomer på et svækket immunforsvar, taler man om, at AIDS-sygdommen er i udbrud. HIV-virus muterer hyppigt, og der er derfor talrige varianter af HIV. HIV inddeles i 2 hovedgrupper, HIV-1, som er den mest almindelige, og HIV-2, som især findes i Vestafrika. Der er ikke risiko for at blive smittet med HIV, bare fordi man er i socialt samvær med en anden person, der er HIV-positiv. HIV smitter ikke gennem berøringer og gennem genstande som bestik og glas. HIV smitter heller ikke gennem afføring og urin. HIV kan derimod smitte via ubeskyttet sex, og der er risikoen for at blive smittet fra 0,1% til op til 6%. HIV smitter også gennem blodet, og det kan være ved, at man kommer til at benytte en kanyle, som der er brugt en gang for eksempel. Der er også risiko for, at man kan blive smittet af HIV fra mor til barn, så hvis man er HIV-positiv og bliver gravid, så er der chance for, at man også får et barn, som er HIV-positiv. Der er større risiko for at blive smittet med HIV-virusen, hvis man er en mand, som dyrker sex med andre mænd. Der er også større chance, hvis man er stofmisbruger, der deler kanyler og sprøjter med andre. Samt er der større risiko for børn, som er født af en HIV-positiv mor, og personer, som dyrker ubeskyttet sex i det hele taget, men der er større risiko for dem, der dyrker ubeskyttet sex med mennesker fra andre steder i verden, hvor HIV forekommer oftere, som for eksempel i Sydafrika. Der er 3 ting, der er virkelig vigtige at huske, hvis man vil undgå at blive smittet med HIV. Den første er, at man altid skal benytte kondom under samleje, da det er det eneste, der beskytter. Den anden ting er, at man skal undgå at dele kanyler og sprøjter med andre. Og den tredje ting, man kan gøre, det er, at man undgår blodtransfusioner i lande, hvor HIV hyppigt forekommer. Hvis man har været udsat for mulig smitte, så bør man henvende sig til en læge, som kan rådgive en om at få taget en test og medicinsk forebyggelse. Lægen vil ofte foreslå, at man får foretaget en HIV-test, hvis man for nylig har været i stor risiko for at blive smittet, eller hvis man har oplevet symptomer på HIV-infektion, så vil man blive tilbudt en test for antistoffer og for selve virusen HIV-RNA. Omkring en tredjedel af den nykonstaterede HIV-smitte i Danmark har på det tidspunkt, at diagnosen er blevet fastslået, allerede AIDS eller et svært svækket immunforsvar. Så det er vigtigt, at man går til lægen lige så snart man finder ud af, at man har symptomer til det. HIV-epidemien den startede i den første halvdel af 90'erne, i det at en HIV-lignende abevirus ændrede sig og blev overført til dele af befolkningen i den centrale del af Afrika. Herved der spredes HIV-virusen sig hurtigt på det afrikanske kontinent, og herefter også til andre dele af verden. De første tilfælde af AIDS blev påvist i slutningen af 1970'erne i USA og i Europa, men der har højst sandsynligt været mange mennesker i Afrika, der allerede dengang har udviklet AIDS og var døde af det. Epidemiens hjemsted det er Afrika, og det er stadig der, hvor de er hårdest ramt af HIV. HIV og AIDS har fortsat været et stort problem på verdensplan. I perioden fra 2000 til 2014 er 38,1 millioner mennesker blevet smittet af HIV, og 25,3 er døde af AIDS-sygdommen. I 2014 der levede 36,9 millioner mennesker med HIV, og det tal inkluderer 2,6 millioner børn. Langt størstedelen af de smittede bor i fattige lande. I 2014 der døde 1,2 millioner mennesker af AIDS-relaterede sygdomme. En øget international rejseaktivitet og en friere seksuel morale bivirkede, at HIV blev mere spredt. Udbredelsen på verdensplan det er, at der er 37 millioner mennesker, der levede med HIV i verden den 1. januar 2015. 2 millioner de blev smittet i 2014. 1,2 millioner mennesker døde af
AIDS i 2014. Halvdelen af alle HIV-smittede i verden er ikke klar over, at de er smittet, og 15 millioner HIV-smittede på verdensplan får HIV-medicin den 1. januar 2015. Josefine vælger derfor at tage til lægen efter den dårlige nyhed fra Mads. Hvor lang tid er det siden, du har følt, at du blev smittet? 3 uger siden. 3 uger, okay, det er godt. Jeg lige skal snakke om, hvilke symptomer det er, du oplever. Har du belægninger på tungen? Det kan jeg ikke lige sådan umiddelbart se, men helvedesild, det kan også være et symptom på det. Har du tabt dig meget på det seneste? Ja, forholdsvis. Det er nemlig også en af symptomerne. Har du lagt med feber og lungebetændelse? Altså, jeg har lagt sylisis på det. Okay. Det er alle sammen symptomer på, at du kan være inficeret af HIV-virusen. Det er vigtigt, at du hurtigt får afklaret, om du har den her virus, så du hurtigt kan komme dig i behandling. Du skal have taget en blodprøve, og så vil vi forsvare på blodprøven hurtigst muligt, og så håber vi selvfølgelig på et negativt svar. Så lad os gå og tage den blodprøve. Vi fortsætter de her teste, hvor man laver en hurtig test og får svar inden for få minutter, men der kan det forekomme, at man får en falsk positiv, så derfor skal der foretages en blodprøve. Når blodprøven den er foretaget, så bliver den sendt til laboratoriet, som måler antallet af immunceller i blodet, og derved kan man afgøre, om immunforsvaret det er svækket, eller om det ikke er. Derfor kan man også se, om der er behov for behandling. I laboratoriet måler man mængden af virus i blodet, og det bruges til at finde ud af, hvilken behandling som personen skal have. Nu skal vi se, hvordan det går med Josefine. Værsgo, kom ind, Josefine. Ja. Jeg er blevet svaret på din blodprøve i dag, og jeg må desværre meddele dig, at du er blevet testet HIV-positiv. Så vi bliver nødt til at snakke om, hvilken behandling det er, du skal igennem. Og til behandlingen af HIV og AIDS, der benytter man sig af antivirale midler, som går ind og hæmmer den virus, som du har i kroppen, så den ikke kan formere sig. Og du, ligesom langt de fleste i dag, har meget små mængder i blodet, som vi kan kunne måle med vores standardudstyr, men vi har ligesom i blodet målt, at du stadig har det, der betegnes som HIV-positiv. Og behandlingen den kommer ikke til at helbrede dig, men den forhindrer dig ikke ud at udvikle AIDS, hvilket du dør af. Ved behandlingen der går vi ind og forbedrer dit immunforsvar, så du efter nogle år vil have et helt normalt immunforsvar igen. Og du vil, hvis du tager den rigtige mængde medicin, som du selvfølgelig får, så vil du sagtens kunne leve et ganske almindeligt liv. Jeg vil henvise dig til min gode ven Thomas Budensjø. Han lever selv med HIV, men lever et ganske almindeligt liv. Så hvis du har brug for det, så kan jeg give dig hans e-mailadresse, og så kan du tage hen og få en samtale med ham. Ja, det vil jeg gerne. Så får jeg sendt den hjem til dig. Tak. Held og lykke. Tak. Da Josefine lå syg, kunne hun desværre ikke tage ud og besøge Thomas, så derfor valgte Mathilde, hendes læge, at tage ud og besøge ham. Som 8-årig, der mistede jeg min far, og som året efter mistede jeg min mor. Så fik min nye far, som hed Peter, og en dag, da jeg var barn, fortalte Peter mig, at jeg er født med en virus i kroppen, som man ikke kunne behandle, og som gjorde, at jeg nok aldrig ville kunne få børn. I 1997 blev jeg så syg af følgesygdommen, at jeg var ved at gå bort. Jeg lå i koma i 3 måneder og blev sendt hjem med den besked fra lægerne, at jeg nok aldrig kunne, nok kun havde en uge tilbage at leve i. Jeg husker heldigvis ikke noget af dette, da jeg kun var 12 år gammel. Jeg lever i dag med min virus, men jeg kan ikke smitte andre, så længe jeg tager min medicin. I dag er jeg gift med Kanna, og vi har fået vores anden søn,
Og vores ældste søn er lige fyldt 3, og han hedder Jens.